gør bilkøbet til en god oplevelse. Velkommen hos Michaels Automobiler i Varde. Speciale i Audi, Volkswagen, Ford, Opel og Skoda. Michaels Automobiler tilbyder intet mindre end Vestjyllands største udvalg af biler i alle prisklasser. Altid topklargjorte og lige til at køre ud i trafikken i. Her kan du se et af Danmarks største udvalg af brugte biler på det store udenomsareal og i de 2.000 kvadratmeter store udstillingshaller. Et bilkøb er en stor investering. Derfor skal rådgivningen være i top. Vi hjælper dig med at finde den rigtige bil. Også selvom den ikke står her blandt de mindst 150 udstillede modeller. Du får også alle muligheder for finansieringsløsninger, der er blandt markedets bedste. Altid til fast, lav rente. Vi beregner et forslag og giver dig besked om dine lånemuligheder inden for ganske få minutter. På erhvervssiden tilbyder vi både personvogne og varevogne i alle mærker. Også nye biler i alle mærker på både hvide og gule plader. Vi kender til alle mulighederne for erhvervsleasing med mere, så firmaet får den bedst mulige løsning. Michaels Automobiler er en af landets store brugtbilsforhandlere, og her tager vi tingene seriøst. Det giver vi gerne garanti på. Vi er medlem af DBFU, Dansk Bilforhandlerunion, DAF, Dansk Automobilforhandlerforening, FDM og CAD, der alle giver dig tryghed i alt, hvad vi foretager sammen. Når du har besluttet dig til at købe bil hos Michaels Automobiler, sørger vi for alt det praktiske med papirarbejdet, gennemgår det hele med dig, så der ikke kommer overraskelser, og klargør bilen imens. Michaels Automobiler har eget værksted med speciale i Audi, Volkswagen, Ford, Opel og Skoda. Men vi servicerer og reparerer alle bilmærker, også forsikringsskader og reparationer skifter ruder. Og så får du altid tilbudt lånebil. Alle biler, der handles hos Michaels Automobiler, kommer igennem et omfattende klargøringsprogram efter en grundig gennemgang på værkstedet, og vi ordner ridser og stenslag. Lakken pusses op, og motoren rengøres, og kabinen shines op. Vi sætter en ære i, at vores brugte biler altid er topklargjort og fremstår som nye. Så er det også en stor glæde at overrække nøglen til din nye bil. Velkommen hos Michaels Automobiler i Varde. Gør din bilhandel til en god oplevelse og få kvalitet for alle pengene. Kom nu og tag med mig. Med Michael er vi på vej. Igennem byen du og jeg. Så når du skal have bil, klik så med et smil. Michael's Automobiler.